Det har været en fantastisk oplevelse i dag at få lov til at være med til åbningen af Skovbygningen. Den vil skabe hypermoderne rammer omkring biomedicinsk forskning i Aarhus, der sikrer, at fremtidens biomedicinske resultater bliver i absolut verdensklasse. Jeg har været utrolig glad for de mange mennesker, som har deltaget i dag, og specielt, at Ellen Margrethe Skov har beæret os ved at klippe snoren til den nye bygning. Hvis min far havde været her i dag, så ville han have sagt, at han var glad for den ære, der blev vist ham, men at han ikke havde drevet så meget bedre forskning end så mange andre. Han havde bare været heldig. Det tror jeg, han ville have sagt.